Nej, ikke lugte fascist, mand. Nej, ikke lugte fascist, mand. Nej. Du skal ikke skide nu. Kig væk, kig væk. Nej, det er klam, Viggo. Nej. Kig væk. Åh, den er stor, den nu. Den er klam, den nu. Så skal far samle lidt lort op. Ah, for helvede. Din dumme, klamme hund. Så. Nej, Viggo, du skal ikke spise det. Nej. Kom væk. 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 Væ